Okay, det her det er take one. Og Nej. vi laver en videooptagelse, fordi at Vitus han har store forretningsplaner. Han vil gerne åbne sin egen forretning her næste sommer og tjene en masse penge på det. Og han har nemlig en idé, og jeg har lovet ham at hjælpe ham med at huske alle de ting, der skal huskes på ved at filme det hele. Ja. Og hvad er det for en forretningsplan, du har? Det er ude på hækken, ude for vores hus på Sundvej 73. Ja. Der laver vi et skilt, hvor der står restaurant 7. Der kan man komme ind og spise, hvor der er et legerum og nogle telte med nogle borde. Og så laver vi sådan et lille bord, hvor der er sådan et lille bord med nogle pinde op og et skilt, hvor der står restaurant 7. Og så kan du bestille et bord der, men du kan også godt bestille det, selvom du ikke er der. Men det planen er, hvis du skal på toilettet, så skal du bare gå op i huset. Men det er fordi, Så du vil lave en restaurant? ja, Ja, og den skal hedde nummer 7. ja, restaurant nummer 7. Ja. Og det jeg skal hjælpe dig med, Ja, hvad er det? det er at lave maden sammen med mig. Så siger jeg, hvad der skal blive lavet, og så hjælper jeg dig med at lave maden. Og så køber vi maden i vores butik, vi køber det i Fakta, eller vi køber det et andet sted. Det lyder som en rigtig god plan. Hvad er det for en type mad, du gerne vil lave så? Dessert og forret og så nogle smagsprøver. Og nogle smagsprøver også. Hvad med drikkevarer? Hvad skal der være der? Saftevand, og så skal der være hyldeblomst og rødvin. Rødvin også? Ja. Og noget cola. Og noget cola. Okay, og du snakkede også om, der var en ting, vi skulle huske, og det var det der med bordene. Man kunne bestille et bord, når man ringede i forvejen. Men hvordan skulle den her restaurant så indrettes? Der var jo nogle ting, man skulle huske. Det var blandt andet sådan noget som toilet og sådan noget. Hvordan var det? Ja, det er fordi, hvis man skulle tisse, så skal man bare gå op i vores hus. Okay. Og så åbne, og så skal vi nok låse op for jer, fordi der bliver låst, når man lukker døren. Og sådan, hvis I skal låne løgnen, så tager I den bare. Men og vi fortæller jer lige, hvad for noget I skal bruge. Okay, super. Hvad så, hvis man har en baby? Så kan man gå ind i puslerummet. Og der er et puslerum, det har du tænkt på? Ja, men hvis sin baby skal lege, så bygger vi også et lille legerum. Men det kan nok tage lidt lang tid, lidt mere end sommer. Okay, så det vil sige, det der legerum, der skal du bruge lidt mere tid end et lille års tid? Ja. Okay, jamen det er jo fornuftigt. Jamen, det lyder som en god forretningsplan, du har lavet der. Ja. Og det, hvad så, når du kommer til at tjene masser af penge på at være restaurantejer? Hvad skal du så bruge alle de penge på? Jeg skal bruge dem til en iPad eller sådan noget. Jeg skal i hvert fald bruge den til en eller anden spillemaskine. Men hvis det er en DS, hvis det er 2D og 3D, så skal jeg købe det. Men hvis det er 4D, så vil jeg gerne. Okay. Det lyder jo meget fornuftigt. Hvad hvis du får drikkepenge af dine kunder? Så får du jo lige pludselig rigtig mange penge. Skal du ikke give løn til nogle af dem, der arbejder for dig? De får det samme. Nej, ja, dem giver jeg også løn. Okay, hvem skal så være ansat hos dig? Det skal min mor. Er hun god til at lave mad? Ja. Det lyder godt. Og så skal Rasmus op. Det er min mor kæreste. Din mors kæreste, han er også god til at lave mad? Ja, det er han. Okay. Jamen, Og hvis I kommer, så kan vi også godt lave lasagne. Okay, så der er også lasagne på menuen? Ja. Det er jo ret interessant. Det er jo faktisk en af mine livretter. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvad der ellers vil være på det menukort. Du må gerne holde fri. Du må gerne holde fri en dag. Og der er også fridage. Ja. Du er da en god chef, hvis du også tænker på fridage. Ja, fredag,
lørdag, mandag. Der har man fri 3 dage. Og søndag, der arbejder man? Nej, man har fri 2 dage. Okay, det er også okay. 2 dage er også meget at holde fri på nu. Jamen, hvis man har arbejdet rigtig godt, kan man få lov til at have fri en hel uge. Så får man simpelthen ferie. Ja. Det er lidt sejt. Så vil jeg godt nok gerne være den, der arbejder hårdt, så jeg kan få ferie en uge. Men skal vi prøve at tale lidt om menukortet, du har overvejet? Hvad skal der være på menuen? Der kommer bananasplit og jordbær jordbær med blåbær is ovenpå. Jordbæris med blåbæris og en bananasplit. Og så kommer der også med at være en is, en chokoladeis med flødeskum ovenpå, og så noget krummel. Det lyder som nogle lækre desserter. Og hvis I skal bestille forret, så kommer der til at være nogle frugt eller sådan noget. Nogle måske æbler, pærer eller sådan noget. Ja. Og så kommer der også til at være... Hvad så med hovedret? Jeg kunne godt tænke mig for eksempel, hvis jeg tog og spise på restaurant nummer 7, at jeg godt kunne få lidt kød og sådan noget. Ja, så kommer der kød, kylling, grøntsager, broccoli, salat, gulerødder, agurk. Det lyder lidt. Og alt muligt andet. Og alt muligt andet. Og lasagne også, det skal vi ikke huske. Det er også en god ret. Nå, men hvad bliver din rolle så, udover at lave mad? Hvad skal du så mere huske, du skal? Jeg skal huske, at jeg skal give min arbejdsmænd løn. Ja, du skal give løn, det er nemlig rigtigt. Du skal også give dig selv løn. Jamen, giv mig selv løn. Hallo, det er jo det er kunden, der giver mig løn. Jamen, det er rigtigt. Du har faktisk fuldstændig ret. Hvis ikke du har kunder, så kommer du jo heller ikke til at få løn. Men hvis du tegner nogle flotte tegninger, så kan vi også komme til at sælge det i en anden butik lige ved siden af. Det er lidt smart, så du vil faktisk lave et samarbejde med din mor? Ja, tegnebutik 38. Det vil sige restaurant nummer 7 og tegnebutik nummer 38, så ligger de ved siden af hinanden, og så har vi 2 forretninger sammen. Ja. Hvor vi sælger mine tegninger og sådan noget. Ja, og så er det dig, der er lederen så jeg er chefen der? Ja, og så er jeg chef med min restaurant. Det lyder virkelig som en god forretning, vi får der. Det vil jeg da glæde mig til. Jamen, hvad skal vi ellers tilbyde kunderne? Hvad gør vi for, at kunderne overhovedet kommer? Hvordan får vi kunderne til at komme overhovedet og spise på vores restaurant? Det kan da være, vi... Har du måske et godt forslag? Ja, det har jeg da. Hvad er det? Jamen, jeg tænker, kunne det ikke være meget sejt, at vi lavede nogle seje breve og lavede nogle reklamer og aviser, vi kunne sende ud til en masse mennesker, og så vidste de, at vi fandtes? Ja, det gør vi. Det synes jeg lyder som en rigtig god plan i hvert fald. Vi kunne også netværke. Vi kunne tage ud og snakke med en masse folk og møde en masse nye mennesker og sige, hey, har du hørt om min nye restaurant? Vi kan gøre begge dele. Vi gør begge dele. Okay, så hvad gør vi? Begge dele. Og hvad var det begge dele, det var? Det var at gå ud og snakke med nogle mennesker og sende breve og avis. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Og så synes jeg, hvis de var rigtig søde, kan det være, at børnene kan få nogle slikkepinde eller sådan noget slikpose. Nå, så du tænker også på, når børnene kommer, så skal de også have lidt, så de ikke keder sig? Hvis de har været søde på restauranten og ikke har været uhøflige, så kan det være, at de får noget. Så de må ikke være uhøflige, så kan det være, at de får snoller? Ja. Men hvad hvis til nogle børn, der de kan godt kede sig lidt, når de er ude at spise? Hvad gør de så, hvis de bare skal sidde der og kigge? Så har vi heldigvis oppe i huset, så har vi mit værelse, der er fuldt med legetøj og Lego. Nå, det er okay, så de kan bruge det som sådan en slags... Ja,
Men så viser jeg lige, hvad for nogle ting, de ikke må lege med. Og så kan du lige være chef imens, og sige, at den rigtige chef er oppe i huset, lige at vise børnene, hvad de ikke må lege med. Okay. Jamen, så er jeg bare souschefen, og så er du den rigtige chef. Ja. Okay. Jamen, det synes jeg, der lyder som en god idé. Hvad med far? Kommer han slet ikke til at arbejde i din restaurant? Jo. Han må også godt være med. Han må også godt være med. Hvad skal han så lave? Skal han så være ude i køkkenet? Ja, han skal være ude i køkkenet og hjælpe dig også. Okay. Og Rasmus. Ej, det bliver godt nok sejt. Vi skal lave mad alle 3. Tror du, vores kunder kan lide vores mad så? Ja. Det tror jeg også, de kan. Jamen, det er jo bare om at lægge en ordentlig forretningsplan. Den er vi jo ved at lave nu. Og så ser det ud til at være en lys fremtid. Ja. Jamen, det er skide godt. Jeg glæder mig til et samarbejde. Jamen, hvad siger du til, at vi måske giver dem lov til at se lidt tegnefilm? Børnene? Ja. Det synes jeg var rigtig pænt af dig, at du tænker på dem, når de kommer til at skulle ud og spise. Og det kan jo også godt være, at vi giver dem lov til at fodre vores dyr. Ja, så de kunne komme til at, lege på dit værelse og lege med dine 2 marsvin og sådan noget, så de ikke keder sig. Ja. Ja, det synes jeg lyder som en rigtig god idé, og der er lidt snoller til dem, der opfører sig ordentligt. Men vi venter med snolleret. Hvorfor? Fordi når de har spist til sidst, så må de komme derop og få noget snoller. Kun dem, der har været tid. Dem, der ikke har været tid, de må ikke. Okay. Jamen, det synes jeg lyder som en god idé. Ja. Men hvad skal vi lave over din tegnebutik? Ja, den skal vi jo selvfølgelig også lige have snakket om. Jamen, altså, jeg forestiller mig jo, at du og jeg, vi for eksempel kunne udsmykke alle væggene med noget flot kunst på væggene, og så kunne vi lave en masse tegninger, som vi kunne putte i rammer måske. Og vi kunne måske også hænge dem op. Hvad kunne vi, siger du? Hænge dem op? Ja, på væggene. Ja, det kunne vi sagtens. Og hvad skal der... Vi skal jo også snakke om prisen. Jamen, det er rigtigt. Vi bliver nødt. Bordene, de koster for eksempel 50. Hvis man skal være... Nej, de koster 50 uanset hvad. Hvis man kun er 2, koster det 30. Ja. Så man er 1, koster det 20. Ja. Ja, vi bliver jo nødt til lige selvfølgelig lave et budget, hvor vi gennemgår alle vores udgifter. Ja, pris ja, lige præcis. Bla, bla, bla. Ja. Så det jeg tænker, det er, at vi først finder ud af, hvor meget tingene koster. Fordi så kan vi lave en bedre prisstrategi, når vi laver menukort og sådan noget. Så ved vi, hvad vi skal tage for vores ting. Det synes jeg lyder som en god overvejelse. Det kan jo også godt være, at vi kan måske give dem lov til at gøre noget sjovt måske. Hvad tænker du der? Måske, hvis vi kan, at købe og give dem lov til at Nej, det duer ikke. Hvad så? Nu er det lige dig, der snakker. Hvad synes du, vi kan? Altså i forhold til, at de skal kunne lave noget sjovt? Ja. Jamen, altså jeg synes, det var en meget god idé, at du gav børnene lov til at komme op på dit værelse, så de ikke kedede sig og fodre dyrene. Men jeg tænker måske også, det ville være en god idé, at de voksne også havde noget sjovt at lave. Og der kunne vi jo gøre det, at vi skulle også tjene nogle penge, jo, skal du tænke på. Kunne det ikke være meget sejt, hvis det var, at man havde et helt rum fuld af alle mulige seje brætspil, og så kunne man sælge nogle seje spil, eller lege dem ud. Og så kunne de voksne sidde og spille spil, mens de var ude at spise. Ja, vi kan godt tage den der, hvor de spiller spil. Men køb spil. Det synes du er for voldsomt? Ja. Okay. Jamen, ikke lige 3 butikker. Nej, og det bliver lige lidt i overkanten, det kan jeg godt se. Det gør det. Jamen, jeg tænker, jamen, så lad os bare holde det. Så lad os bare holde det til 2 butikker, synes jeg. Ja. Så tager vi den ene butik, det er restaurant nummer 7.
Og den anden butik, det er tegnebutik 38. Ja. Ja. Nej, butik 38, hvor vi tegner. Det synes jeg lyder som en god plan. Ja. Skide godt. Jamen, så skal vi jo sådan set bare gå i gang med at planlægge. Ja, det skal vi. Skal vi så ikke slukke for videoen nu, og så kan vi skrive det hele ned i en forretningsplan sammen? Nej, fordi vi skal jo lige have fundet ud af, hvad det koster. Så du vil lave en prisoversigt nu? Ja. Men det er jo lidt svært at vide, hvad man skal tage for menuen, når vi ikke har været ude at handle alle tingene, er det ikke det? Jeg tænker, at det bliver lidt svært. Det kan jo også godt være, at vi skal vi ikke bare... jeg spørger dig om noget nu. Ja, jeg lytter. Det er fordi, hvad synes du prisen skal være? Jamen, det er jo svært at lave en pris, når man ikke ved, hvad ens udgifter er. Man skal jo først finde ud af, hvor mange penge skal jeg bruge på at lave den her menu. Og så kan vi sige, hvis vi nu bruger 100 kroner på at handle ind til at lave lasagne, så skal vores ret nok koste 150 kroner. Så tjener vi 50 kroner. Okay, det synes jeg er en god idé. Når vi har købt, så ser vi lige, hvor mange penge vi har brugt. Det synes jeg er en god idé, men skal vi stoppe videoen nu? Ja, lad os gøre det. Okay. Hey, vi skal sige farvel. Farvel. Det her, det var forretningsplanen for Vitus' fremtidige forretning i 2015. Jeg håber, at I nåede rigtig godt af det. Jeg er sikker på, at jeg er underholdt. Så jeg skal også sige farvel. Farvel, det var mig, der lavede forretningsplanen. Men vi ses snart på restaurant 7 og tegnebutik 38. Farvel!